Hver dag rykker dyreværnet ud til misrygtede dyr. Vi har fået en henvendelse om nogen, der er bekymret for dine hunde. Jeg bestemmer selv, hvor mange hunde jeg beholder. Altså, får du sættelse på dyrepærer i? Dyreværnet er en af landets ældste dyreværnsorganisationer. Og i tæt samarbejde med politiet redder de dyr i nød. Altså, vi kan jo ikke lukke sagen, hvis vi ikke ser dyrene. Hallo? Det gør mig sgu da snak for vi er. Jeg finder mig ikke i en skid. Jamen, her ligger også lort. Fy for satan. Dyreværnets ansatte og frivillige kæmper hver dag på dyrenes side. Her er min kyst dagen lang. Han er en fantastisk hund. Kan du love mig, at du passer godt for ham? Det kan jeg love dig. Der er dyr overalt. Overalt. Bobby, hold op! Den lugt af katteurin og kattelort, den kan jeg godt genkende, når jeg træder ind i huset. Du har ikke nogen fast bogpæl? Nej. Jamen, så må jeg give dig en hund. Her, værsgo. Ved du hvad? Det skal du ikke tage bare. Hvad er du ved at vide? Nina og Johnny er på vej til Amager på en dyreværnssag. Det drejer sig om en dame, der bor alene med sin handicappede søn. Ifølge anmeldelsen skulle der befinde sig et utal af dyr i huset. Jeg håber, at det hele tiden er det. Ja. Nå. Jeg prøver lige at fange hende, inden hun løber for langt. Ja. Hej, jeg er Johnny. Ja. Hej igen. Hej, Nina. Ja. Annie, hunden siger bare med det samme, vi kan bare komme med ind, og der er ingen problemer. Hun er ja, kom bare og sådan noget. Jeg tror egentlig, hun er sådan som person. Sådan lidt, jamen kom bare ind, se hvordan vi har det, se hvordan vi bor. Skal jeg åbne døren? Næh, nu skal du passe på. Vent lidt. Fordi der er katte, der er i løbetid, og jeg skal ikke have flere katte. Nej. Mange har du? Jeg har 15. 15 katte? Hold nu op. Katte bare ganske ikke kigge på, vel? Nej. Jeg skal til at tømme. Annie fortæller os, inden vi går ind, at vi må ikke kigge i kattebakkerne, for dem har hun ikke lige fået tømt. Og jeg vil sige, at den lugte af katteurin og kattelort, den kan jeg godt genkende, når jeg træder ind i et hus. Og det er det første, der møder mig, det er, at jeg kan godt lugte, at der ikke er blevet tømt kattebakker her. Jamen nu, halv det der. Nej. Huset bærer rigtig, rigtig meget præg af, at der bor rigtig mange dyr. Der er poter overalt, og hvad hedder det, og man kan også se tapeten og sådan noget på væggene, er også flosset ned og revet i stykker. Og, altså, det bærer bare rigtig, rigtig meget præg af, at der er rigtig mange dyr her. Jeg tænker også lidt, om der ikke er en hund, der er i løbetid. Jeg synes i hvert fald, at jeg kan se blod overalt på gulvet. Hvor man går hen, så ligger der blodkager. Det kan jo sagtens være, fordi at der er en hund, der er i løbetid. Har du en tæve, der er i løbetid? Det er jo svært, når man har så mange katte, hvem det er. Ja, ja. Men så fandt jeg ud af, at det er Frida. Ja. Fordi hun rejste sig, og så var der blod. Men hun er frisk nok, eller hvad? Hun spiser, og hun især når der er viska. Fordi man kan sige, at hun bløder jo rimelig meget, jo faktisk. Så. Jamen det gjorde, og så nu er der gået en 2-3 dage, så var der ikke noget, og så pludselig kom det i går. Kommer det igen, ja. Okay. Og det er det, vi skal finde ud af. Ja, selvfølgelig. Jeg synes helt klart, at det har vokset Annie overhovedet med alle de her dyr. Jeg tror ikke helt selv, at hun helt vil indse det, fordi at hun holder rigtig meget af de her dyr. Du må ikke prøve på røven, kan jeg? Det er forbudt. Slet ikke. Og så kommer brændene også, og dem gider jeg slet ikke se. Hvad vil du have? Kakao? Kan skal lige have et glas kakao? Det plejer han at få. Hun skulle tage og tænke på, at hun skulle ned på et antal dyr, hvor hun kunne tage sig 100% af dem og tage sig 100% af sin søn, uden at der er nogen, der bliver forbigået. Nå, hvad har I mere på hjertet? Jamen, så vil jeg godt ud og se din kanin og marsvin, hvis jeg må det. Jeg kan se, at du har en del buer uden. Så her. Nå,
Nej, du bliver der. Jeg gider ikke have dig ind. Pas på, hvor du går. Yes. Vi kommer ud i hendes udendørs voliere. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set så mange kaniner i et parcelhus. Hvor ude i haven, der buer over alt, simpelthen. På internatet i Rødovre er der blevet indleveret 3 hvalpe, som blev fundet i en papkasse i Vestskoven. Nu er dyrepasser Mie på vej ind for at tjekke op på dem. Hej. Hej. Haha, det her, ikke skal? Hej, unger. Så fine. Ja. Jamen altså, hvis det ikke var fundet, så de havde jo ikke overlevet så lang tid. Det, godt nok er det ikke så koldt om natten, men de havde jo hverken vand, mad eller noget. Så de ville jo hurtigt dø af det, ikke? Men de 3 hvalpe er heldigvis sunde og raske, og er derfor allerede sat til formidling, så de kan få nye familier. Jeg er jo rigtig glad for, at de er endt her, og vi kan give dem et nyt hjem. Og de mennesker, der har fundet dem og indleveret dem, det er jo dejligt, at de blev fundet. Ellers så synes jeg, det havde jo været ret tragisk, og det kan jeg næsten ikke holde ud at tænke på. Det er forfærdeligt. Men de må jo have været desperate, dem der har gjort det. Jeg kan godt lide hende der til pigen. Ja, men er det ikke det, vi gør så? Fordi... Et andet sted i huset sidder Maiken og Pia og gennemgår alle ansøgningerne, der er kommet ind på valpene. Ja. Sådan, ja. Og så synes jeg, vi skal til alle dem, som får et nej. Vi får jo kul ind. Ja, om en måned. Ja, og igen i det nye år. Ja, det er jo det. Dem, at vi enten kan gemme deres ansøgninger, eller at de selv henvender sig lige så snart, der er kul igen. Det kan jo være, at de finder en anden løsning, eller en hund. Eller jo, en jo. Det synes jeg. Det er det. Yes. Får du ringet til dem? Ja, det gør jeg. Så kan jeg ringe til de andre her. Yes. Skal du slet ikke sove? Med nye familier fundet, kan piger kaste sig over dagens næste opgave. Et reklamebureau har tilbudt at lave en reklamefilm for dyreværnet, og derfor er Pia på en lille mission. Jeg skal ind og hente Willy, og Willy han bor hos Eva. Eva har adopteret Willy ude fra dyreværnet for cirka 14 dage siden. Og Willy han er simpelthen blevet udnævnt til at være den hund, som skal medvirke i reklamefilmen, som et reklamebureau vil lave for dyreværnet. Jeg tænker, Eva, at planen i dag er, at jeg prøver at gå en tur med ham. Ja. For at se, hvor trænbar han er ude i lidt forskellige slags miljøer. Ja. Så træner jeg lidt det, som tv-holdet de vil have, at han skal kunne. Ja. Det er jo godt. Ja, det er jo godt. Jeg stod på et tidspunkt i mit liv og skulle vælge en retning. Og fandt ud af, at hvis jeg skulle fortsætte med noget i mit liv, så skulle jeg i hvert fald have et arbejde, hvor jeg havde med dyr at gøre. Det beriger mit liv at være sammen med dyr, og nogle gange så synes jeg faktisk, det er nemmere at være sammen med dyr, end det er at være sammen med mennesker. Mit arbejde på dyreværnet, det fylder nogle gange så meget, så jeg til tider får kommentarer, om jeg måske burde skære lidt ned, men jeg elsker mit arbejde. De dyr, jeg har nu, det er 2 huskatte, Rolf og Frederik. De bliver 13 år i år, og mine katte betyder alt for mig. Og jeg vil vælge dem frem for enhver kæreste eller ven, eller hvem det end skulle være, jeg skulle vælge imellem, så valgte jeg dem. Sit. En af de ting, som jeg har fået at vide, at Willy han skal kunne på den reklamefilm, han skal være med i, det er blandt andet at kunne sidde stille uden at flytte sig i minimum 10 sekunder. Så i første omgang, så er det jo det, han blandt andet skal trænes til. Min største bekymring i forhold til reklamefilmen, det er, at Willy han skal sidde et sted, hvor der er mulighed for, at der kommer trafik. Og han skal sidde helt stille, uden halsbånd og snor. Der vil altid være en snært af bekymring i forhold til, om der lige pludselig kommer noget, der kunne være endnu mere interessant, end de ekstra gode godbidder, jeg er nødt til at medbringe den dag, der skal optages.
På Amager er Nina og Johnny kommet ned ud i haven, og det er noget af et syn, der møder dem. Annie har op mod 70 marsvin og kaniner ude i sin have. Der er dyr overalt. Overalt. Og det er faktisk nogle forholdsvis fine bure, hun har. Der er nogen, der er rigtig små, men de der, det er nogle forholdsvis store bure. Men det er jo ikke nok for en kanin. Den skal jo ikke sidde inde i sådan en bur 24-7. Er de ude at løbe kaninerne hver dag? Nej. Der bliver ryddet ud en gang imellem, og så får de noget mad, og så får de noget vand. Og det er jo det. Men vil du have hjælp til nogle af dine dyr, inden vi skal tage nogle af marsvin eller? Vi har i hvert fald et par kattetransportkasser, hvor nogle kaniner eller hamster og marsvin godt kan sidde i. Nej, men der kan også være kaniner og marsvin i, hvis det er. Hvad betyder det? Altså, vi snakker jo med Annie omkring alle de her mange dyr. Hun er jo rigtig, rigtig sød. Men når vi spørger sådan og går lidt til hende og siger, synes du ikke selv, du har for mange dyr, og hvad har du tænkt dig at gøre? Så vil hun ikke rigtig svare på det. Så når vi spørger i øst, så svarer hun i vest. Og det er jo rigtig frustrerende. Inde i huset igen prøver Nina stille og roligt at spørge ind til Annies usædvanlige antal dyr. Men hvad hedder det? Synes du selv, du har for mange dyr? Eller synes du, det er meget passende, det antal, du har? Jeg vil sige det på den måde. Jeg havde jo regnet med, at Dragana var kommet og hente nogle af kattene, ikke? Det viser sig, at måske halvdelen af de katte, som Annie har, det er faktisk kun nogen, hun har i pleje. Det er ikke hendes katte. Hun har dem i pleje for en anden organisation. De skulle så have haft kattene tilbage, men de har så ikke plads til dem, fordi de skulle lige have lavet plads til dem, og det er der ikke blevet gjort endnu. Og vil du prøve at tage fat i dem, der har de der katte der, om vi skulle hjælpe med at finde nyt hjem til dem? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Det vil jeg gerne. Det vil være en aflastning for dig. Jeg synes jo egentlig også, det er vigtigt at hjælpe Anne og få hende til at få noget mere overskud i hendes hverdag. Jeg tror, hun har rigtig, rigtig travlt. Og når man har så travlt i sin hverdag, både med at passe alle de her dyr, men også passe sin søn, jamen så er det jo klart, så vil der jo være nogle dyr, der kommer til at mangle noget. Ja, jamen ved du hvad, vi vil faktisk også køre nu, fordi nu har vi hinandens kontaktinformationer. Så ringer du bare til mig. Ken, skal de have nogle af misserne? Må jeg godt få nogle af misserne? Ja. Åh, det er sødt. Ja, vi snakkes snart ved, ikke? Ja. Kan I have en rigtig god aften? Hej, hej. Hej med jer. Nu kan vi nøjes med at få pizza. Ja. Ja, ja. Aftalen er, at Annie hun kontakter dem, der ejer 5 eller 6 af de katte, hun passer lige nu. Og spørger, om det er i orden, at hun overdrager dem til os, så vi så sørger for at finde nogle nye hjem til de her katte. Det kan godt være, hun ikke ved det, men vi har i hvert fald en aftale om, at vi kommer igen, for det gør jeg. Hjemme på internatet er Pia gået ned til papkassehundene, der skal have nye hjem i dag. Balder, han skal hjem nu. Han bliver hentet af sin nye familie. Så jeg skal jo bare op og overlevere ham til sit nye hjem. Vi går skat. Ja, mor, jeg står og venter på dig. Var det mor, der kom? Min forventning til Balders nye ejer er jo lige så stor som hos alle andre, der henter en hund ud fra dyreværnet. Jeg er sikker på, at de vil behandle ham rigtig, rigtig godt, og jeg er sikker på, at han vil få et rigtig godt liv ude hos dem. Balder, han skal hjem til mig og min kæreste Jørgen og bo i Glumsø, hvor vi bor sammen med vores to katte. Så nu skal han hjem og hygge sig med. Grunden til at falde på Balder var bare, at han var bare super lækker charmerende. Og han kom lige hen og gik i hovedet på en med det samme. Der var ikke noget der. Så vi forelsker os med det samme. Så vil jeg godt have en sele til ham også, til, når jeg skal. Ja. Det er vel næsten bedst med en sele at gå. Helt sikkert. De to andre hunde, altså Balders søskende, de har også fået nyt hjem og venter egentlig bare på, at deres familie kommer og henter dem. Så hele den her historie med de små valpe, som blev afleveret i en papkasse her hos os, den endte jo rigtig lykkelig. Så det er vi glade for. Så. Skal du ud i det her vejr, hva'? Ja, ud i det nye vejr. Ja. Lad os gå op på din nye familie. Er det godt? I lige måde. Hej. Hej. Det regner.
Mens Nina venter på, at Annie i Kastrup er klar til et genbesøg, tager hun ud for at følge op på en anden dyreværnssag på Fyn. Vi er på vej til Nyborg, hvor vi skal ud til en gut, der har to katte. Og så er kærestens kat der også. Vi har fået en anmeldelse om, at folk var rigtig bekymrede for, hvordan de havde det. Og at de var fyldt med lopper og sådan noget. Vi har lavet en aftale med ejeren, at vi kommer i dag og skal have den tredje kat med hjem. Hej, så er vi her. Nu må I godt komme. Må vi godt komme ind nu? Det første, jeg lægger mærke til, når jeg kommer ind i lejligheden, det er, at det er meget varmt. Og at det er helt mørkt derinde. Man har skærmet vinduerne af, så der egentlig ikke kommer særlig meget sollys ind. Og der tænker jeg selvfølgelig, at det jo heller ikke er godt for kattene aldrig nogensinde at få sollys ind. Jeg skriver årsagen til overdragelsen, at du gerne vil af med ham. Det er, fordi han ikke fungerer med de to andre. Ikke? Men det er især det med lopperne, der bekymrer Nina. De bor i en lille lejlighed, hvor der er rigtig mange ting. Og det gør jo selvfølgelig, at det er endnu sværere at komme af med lopperne. Det kræver, at man virkelig får gjort noget hovedrengøring. Så i første omgang har Nina taget loppekur med til parrets andre katte. Nu når han kommer væk, så får de en kur. Og så håber vi på, at I så kan få gjort rigtig bunden rent her og få støvsuget en masse, sådan at de ikke skal døje med det mere. Det var rigtig fint, fordi det, der var rigtig vigtigt med dem, det er, at det kommer ned på huden. Og hvis det er selvfølgelig, at det her om et par måneder, I stadigvæk har det, så skal de jo lige have en behandling mere. Det må I så lige ned og købe, ikke? Du var så dæk igen. Ja. Mine tanker på de katte, der er tilbage, altså, de så fine ud. Og de virkede også op rigtig glade for deres katte. Men jeg er meget i tvivl om de får bugt med de der lopper der. Og at de får gjort det, der skal til for at få fjernet lopperne. Og så skal jeg faktisk bare lige have en underskrift fra dig om, at vi overtager ham her, og vi giver ham et nyt hjem. Og jeg skal lige høre, hvad han hedder. Han hedder Laban. Han hedder Laban. Men så kører vi afsted med ham. Så skal han jo lige til Rødovre. Så skal han lige tjekkes. Og så have en loppekur. Men have en rigtig god dag, og vi tales ved. Og ring endelig, hvis der er noget, ikke? Det skal jeg. Det er godt. Rolig ven. Rolig skat. Du har ikke nogen fast bogpæl? Nej. Så må jeg give dig en hund. Der, værsgo. Men jeg synes, det er synd for dine kaniner. Hvordan fanden vil du have to handkaniner gående sammen? Var der mere, du ville have at vide? Der var ikke mere, jeg ville have at vide. Nej, tak. På dyreværnet er Nina kommet hjem med den loppebefængte kat, Laban. Det er Rikke, der nu skal sørge for, at Laban får pleje og dyrlægetjek. Det, jeg tænker, når jeg får en kat ind, der har så mange lopper og har fået lov til at gå og klø sig så meget, som man kan se, det har generet ham rigtig meget, det er, hvorfor at man ikke ser de her ting. Det er jo bestemt ikke rart for katten at gå sådan her. Det undrer mig meget, at man kan bo på så lidt kvadratmeter og have katte, der har så mange lopper. De må også have været påvirket af det her på en eller anden måde. Det kan ikke være særlig rart. Lige umiddelbart så er han i rimelig fin stand. Han er lidt undervægtig, men ikke noget kritisk. Og så har han en masse, jeg vil tro, det er noget loppeeksem, i og med, at vi har døjet meget med lopper. Så det har vi behandlet ham for i dag, så nu skal han lige have lidt ro her i weekenden, og så kommer han til dyrlægen på mandag, og så skal han bare videre til min familie. Laban har en personlighed, som jeg falder for med det samme. Han er en skøn kat, der går lige i hjertet på en, så når han lige får ordnet de her ting, han har med i bagagen, så er han hurtigt videre til et nyt hjem, det er jeg sikker på. Optagelserne til reklamefilmen er gået i gang, og en spændt pige følger med fra sidelinjen. Jeg synes, det går fint. Det er den første scene, Ville han er med i, og jeg synes, han klarer det rigtig godt. Han har også fået nogle pauser med det hele, og det skal han også have, så han ikke
bliver irriteret på det hele og bliver træt af det, fordi så gider han i hvert fald ikke samarbejde. Hvordan var det? Det går fint efter, var det 10. eller 12. gang, så tror jeg nok, at de synes, at den sagde skabet, hvor hun gjorde det rigtige og ikke i det rigtige tempo, og det kan ikke være bedre. Ville som filmstjerne har indtil videre i hvert fald været rigtig god. Så skulle vi se, hvordan det går udenfor, men det er i hvert fald både godt indtil videre. Ja. Han er en god filmstjerne. Ja. Jeg er rigtig tryg herindenfor, men snart vi skal udenfor, så kan jeg godt være lidt spændt på, hvad han siger til at blive sluppet helt fri. Altså, det er jo det, man siger, når man laver reklamefilm. Man skal aldrig skrive hverken dyr eller børn ind i reklamefilm, fordi det er det, der giver allerstørst problemer. Vi håber på, at vi får omkring 5-6 rigtig gode sekunder, og så aner vi, hvad der sker. Hører du bare, Pia, når du kan? Sit. Husk at sætte dem tæt på kufferten. Sit. Til filmholdets store overraskelse sidder Willy præcis, som han er trænet til. Og på 20 minutter er alle optagelser i hus. Jeg synes, det var fedt at få det helt tæt på. Helt close. Så laver vi den. Ja, nu har vi i hvert fald det allerbedste udgangspunkt for at klippe en rigtig god reklamefilm sammen for dyreværnet. Willy har jo været helt perfekt i alle de scener, vi har taget med ham, og derfor så bliver det spændende at komme hjem og klippe det allerbedste sammen med ham. Du gjorde det godt, Bessen. Ja, du gjorde. Og det er en glad og lettet Pia, der giver Willy dagens sidste godbidder. Jeg må indrømme, at jeg er lidt stolt, og jeg er rigtig glad for, at han klarede det så fint, som han gjorde. Og jeg synes jo, han klarede det til UG, som han skulle. Så det er fantastisk. Næste morgen er der besøg af en lidt usædvanlig gæst i formidlingen. Jeg er ude og købe en hund nu, og jeg går ikke herfra, før jeg får en hund nu. Så kan de fælge en lærte til. Og hvem er du? Jeg hedder Pia. Tak, Pia. Og hvad hedder du? Dirk. Du hedder Dirk. Har vi noget, der kan gå med på landevejen? Du har ikke nogen fast bogpæl? Nej. Nej. Og ved du hvad, så må jeg ikke. Det er reglerne, jamen, så må jeg give dig en hund. Men nu er det sådan, at man får jo ikke bare en hund herudefra. Nej. Man lægger en ansøgning på en af vores hunde. Åh nej, hvor længe skal jeg vente på det? Jamen, der kan jeg gå op til en lille uge og nogle flere dage. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Pia. Pia, ja. Hør nu her. Jeg flytter mig herfra. Før du har fået en hund med, så skal du overnatte her, Dirk. Det gør jeg. Jeg må ikke ændre på reglerne. Heller ingen gang, selvom du står og rører strømsk og gerne vil have en hund med. Frygtelig ked af det. Det vil sige et lavvis. Hvad siger du? Det vil sige et lavvis. Lige ud fra, at du gerne vil have en hund med det samme, så er jeg nødt til at afvise dig, ja. Desværre. Det var dog satans. Ja. Ved du hvad? Der, værsgo. Men jeg vil ikke have dine penge. Der ligger lidt over 2.000 kroner der. Ja. Men jeg må stadig ikke ændre på reglerne, Dirk. Jeg synes, du skal tage dine penge med. Jeg går fra det. Ja, jeg synes, du skal tage dine penge med. Værsgo. Nej. Jeg vil ikke beholde dine penge. Det er ikke mine penge. Jo. Det er det ikke. Men det synes jeg er dumt. Jeg synes, du skal finde et andet sted at få en hund, og der synes jeg, du skal bruge de her penge. Nej, jeg vil ikke. Jeg er kommet hele vejen fra Jylland. Ja. Jeg er kommet ind for at få mig en hund. Og jeg er villig til at betale for det. Der ligger lidt over 2.000 kroner der. Men Dirk, jeg er slet ikke i tvivl om, at du gerne vil have en hund herudefra. Nej, du stoler ikke på mig. Jo, det gør jeg. Nej, det gør du ikke. Hvor end jeg gerne vil give dig en hund og en følgesvend til landevejene, så kan jeg ikke bare udlevere en hund til dig. Et eller andet sted, så kan jeg jo godt forstå, om han mangler en marker til at gå rundt på landevejene. Jeg synes et eller andet sted, det er helt vildt synd for ham. Men det er bare det forkerte sted, han har valgt at komme ud for at få en hund. Johnny har overhørt diskussionen, og han tilbyder nu som et plaster på såret at gå en tur i dyreværnets hundegård. I mellemtiden får Pia afsluttet den økonomiske del med Dirk. Og Dirk må forlade dyreværnet uden en marker til landevejen i denne omgang.
I kattestallen har Rikke fået to små hittekillinger ind. De her to killinger, de kom ind for omkring en uges tid siden og var fundet på en legeplads, hvor de har observeret, at mor har været der, men har været væk i et lille døgn. Og så begynder det at blive kritisk for killingerne. De to hjælpeløse killinger skal have sutteflaske hver tredje time døgnet rundt. Så det kræver mange ressourcer for Rikke at have dem på internatet. Jamen her senere i dag, der kommer der en plejemor, hvor vi allerede har to killinger ude. Du er bare frem i livet. Ja. Så hun har sagt ja til at tage sig af dem her og påtage sig og give dem mad en hver anden tredje time her i hele døgnet. Men det er en rigtig god plejemor, som vi har brugt før, og der er rigtig god til at passe killinger. Så de er gode hænder. Der er gået et par dage siden Nina og Johnny var på besøg hos Annie i Kastrup. Nu er de på vej hjem til hende igen for at hente de otte katte, hun har i pleje. Der er Annie! Hej Annie! Vi kommer ud til Annie, og hun står jo allerede i havelågen, da vi kommer. Sæt med, jeg fryser. Ja, det kom, så du har ikke noget tøj på. Gud da så, mand. Vi kommer jo bare med ind med det samme. Hun har selv talt med dem fra den anden forening, og hun ved godt, de har talt med os, og de har overdraget kattene til os. Så derfor er hun 100% samarbejdsvillig i forhold til at få fanget de her katte ind. Far, vi holder op! Men pludselig kommer Annie med en ny oplysning. Alle hendes katte er syge. De skal have den kur mod Giardia. Altså Giardia? Ja. Giardia, det er jo en parasit, og der giver meget dårlig mave, og det skal jo behandles, for den skal jo væk. Men det er jo samtidig noget, der smitter til de andre dyr, men det smitter kan også godt smitte til mennesker. Og en af måderne, hvor i hvert fald at de kan smitte, det er jo via afføring. Og min egen læge derovre, han tror, det er det, jeg har også. Og jeg plejer aldrig at have tynd mave. Nej. Annie fortæller, at hun selv er blevet smittet med Giardia, og det smitter jo også til mennesker. Og det viser jo også noget omkring, altså ved du hvad, man skal være meget hygiejnisk, og der skal holdes rent, og man skal være meget på stikkerne, hvis det er, at ens dyr får Giardia. Med den nye viden er Nina endnu mere interesseret i at få flere af Annies dyr med hjem, så hun forsøger sig igen. Men hvad, Annie, har du tænkt noget over nogle af marsvinene måske? Nej, for dem tror jeg godt, jeg kan komme af med. Okay. Altså, jeg sælger mange af dem, ikke? Jeg sælger dem til salg. Jeg tror ikke på, at hun får fundet ny hjem til dem. Altså, hun har ikke gjort det indtil nu, så jeg kan ikke tro, at der sker en masse nu. Nej, og kaninerne vil jeg heller ikke af med. Nej. Det vil jeg ikke. Men jeg synes, det er synd for dine kaniner, at de sidder i et bur hele dag ud af dagen. Men Ninas overtalelsesevner virker ikke på Annie. Nå, men så vil jeg sige til dig, Nina. Hvordan fanden vil du have to handkaniner gående sammen? Det skal jeg ikke kunne sige, men det er jo den måde, man skal indrette sit hjem på, når man har så mange dyr, at det kan lade sig gøre. Så skal du jo ud og have dem ud enkeltvis hver dag. Hun bliver lidt irriteret, da vi snakker om det der med de kaniner der, og det handler om, at hun skal ned på det antal, så de kan gå under optimale forhold. Nå, var der mere? Var der mere, du ville have at vide? Der var ikke mere, jeg ville have at vide. Nå, tak. Er det her en, vi skal have med? Ja. Hvad hedder han, hun? Det er en pige. Det er en pige. Det er den, der er i løbetid. Åh, er du i løbetid? Har man en lille pige? Nina må stille sig tilfreds med at få otte katte med. Men først skal de indfanges. Selvom du har den sødeste og den mest dejlige kat og kælen kat, og som du normalt kan løfte, når de skal ind i sådan en lille transportkasse, det er der bare ikke så mange, der synes er super fedt. Ej, du smuttede ud, lille skat. Det var ikke meningen. Det er fordi, du står og forstyrrer mig her. Fabi, Fabi! Går du væk? Skal jeg virkelig råbe dig? Katte kan være rigtig svære, fordi de kan simpelthen sno sig ud af alt, og hvad hedder det? Og nogle gange kan det være rigtig svært at få dem ind i en transportkasse.
Lukker du efter mig, Anne? Nej, jeg gør ikke. Vi skal selv have lov at jagte katte, hvis vi stikker af. Hun skal nok passe på de små katte. Ja, skal vi nok. Anja er helt klart en, vi vil holde dialogen med, og holde kontakten med, og høre, hvordan hun har det, høre, hvordan det går med hendes dyr, og tage ud og besøge hende en gang imellem, og sørge for, at hun selvfølgelig ikke bare får flere og flere dyr. 2 uger senere bliver Nina kontaktet af Annie, der alligevel ikke kan overskue alle sine dyr. Nina får i alt 44 marsvin og 24 kaniner med hjem til dyreværnet. I Rødovre er de 2 hittekillingers nye plejemor mødt op. Hej. Hej. Kom med ned. Ja. Og se de små. Det er lille kastanje. Ej, sød. Så er der små væsener i hytten igen. Ja. Og så er der pumpkin. Jamen, da jeg udleverer de her killinger til Camilla, der er jeg sikker på, at de er i de bedste hænder. Hun gør, hvad hun kan for, at de her killinger de skal få et godt liv. Har du nok mælk derhjemme? Ja. Jeg har fået til salg og sige, men så holdt de op. Det bruger det ikke mere, nej. Og flasker har du også? Flasker har jeg. Ja. Men så ved du, hvad det hele går ud på? Ja. Ja. Så der er jo selvfølgelig altid en vis risiko, og det er også noget, vi sætter vores plejefamilie ind i. Nu dem her, vil jeg sige, de ser jo rigtig friske ud, men når der kommer nogen ind, som ikke er helt okay tilstand, så bliver vi også nødt til at fortælle dem, at I skal vide, at det kan gå den forkerte vej. Men dem her, de skal nok klare det. Der er ikke en tvivl. Der er sket meget bare på den uge, de har været ude. Så. Ja, det gør vi. Og held og lykke med dem, ikke også? Og hvis der er noget, så ringer du bare. Det gør jeg. Ikke også? Jo. Hej, hej. Sådan en som Camilla, hun er rigtig vigtig for dyreværnet, fordi hun træder til, når vi har brug for hende. Hun vil så gerne det her, så det er en rigtig stor hjælp. Og hjemme hos den erfarne plejemor Camilla, bliver der puslet og plejet om kastanje og pumpkin. Det er hårdt arbejde at passe dem, det er det. De skal have mad rimelig tit, omkring hver 4 time. Der får de så mælk, og de får de sutteflaske. Umiddelbart tegner alt godt for de små killingers videre skæbne. Hej. Kom indenfor. Hej. Så i dag der skal vi se historien fortalt, og som vi aftalte den, som jeg ser den på storyboard. Da Camilla hun kommer ind til mig med de her killinger, så ser jeg en rigtig ked af det dame. Et par dage efter, at Camilla fik udleveret de små killinger, kastanje og pumpkin, er en dybt fortvivlet plejemor tilbage på dyreværnet. Killingerne er døde i løbet af weekenden. Ved du hvad? Det skal du ikke tage dig af. Fordi du har gjort, hvad du kan. Jeg lagde dem under min dyne, for de var kolde. Da Camilla hun kommer ind til mig med de her killinger, som desværre ikke har klaret det, så ser jeg en rigtig ked af det dame, som påtager sig rigtig meget skylden. Og det skal hun jo bare ikke, fordi hun har gjort, hvad hun kunne. Men der har været noget galt med de killinger her. Det var da rigtig trist, hva'? Ja, desværre. Hvad der var, der skete? I går så havde jeg lagt mig i min seng med min dyne over og en hvide varmepude, så de kunne holde varmen. Og så kom jeg over, og så lå den inde sådan nærmest helt underlig stiv. Ja. Der var ikke død, og så lå den med åben mund, og det savlede, og den græd. Sådan, det var virkelig ikke sjovt. Og så kørte jeg så ind til Københavns Dyrehospital, og hvad hedder det? Altså, den kastanje var desværre død undervejs. Og, ja, hun døde på vej derind? Ja. Okay. Og pumpkin, sagde han så, var så af, eller ja, det var nedtaget. Så ja. Så han aflivede den, altså, for han sagde, det var bedst for den. Ja, det er jo rigtig, rigtig sørgeligt. Jeg har brevet hele natten. Så det endte desværre ikke så godt. Men til gengæld har jeg så reddet 5 andre killinger, så det må jeg også glæde mig over. Hos Signe og Pia er stemningen anderledes glad og forventningsfuld. De er inviteret ind for at se første version af reklamefilmen for dyreværnet. Hej. Hej. Kom indenfor.
Hej. Vi er spændte på, at historien er lige så god som på storyboardet. Det synes vi selv, men vi er selvfølgelig spændte på, om pigerne fra dyreværnet synes det samme. Er I spændte? Selvfølgelig. Rigtig spændende. Hvad siger du, piger? Rigtig meget. Det vi skal se i dag, det er jo klip. Ja. Det vil sige, at vi har ikke gjort noget ved billederne, kontrast og så videre. Det har vi ikke arbejdet med. Så i dag der skal vi se historien fortalt. Lad os se den første 30 sekunder, som vi aftalte den, som jeg ser den på storyboard. Tjener en ny chance. Derfor har dyreværnet en no-kill-politik. Det betyder, at vi ikke afliver de hjemløse dyr, men hjælper dem med at finde en ny familie. Ja, jeg synes, det er helt fantastisk. Jeg må indrømme, jeg er lidt mundlam. Jeg troede ikke, det blev så godt. Jeg er faktisk ved at græde til udværnet. Jeg synes, det var enormt rørende, og det var også det var meget emotionelt at se slutresultatet, og så synes jeg, den der ensomhed, der er i filmen, som er meget vigtig at få kommunikeret, den har de ramt virkelig, virkelig godt. Og så vil jeg også godt sige tak, fordi I har hjulpet med det her. Det er vores lille fattige forening. Det er en stor ting for os. Jeg er virkelig, virkelig beæret og stolt og ydmyg glad over, at Søren og Mads og Lowe, de har hjulpet med at få det her projekt opstå. Det er faktisk en rigtig stor ting. Det er endnu et skridt på vejen i den rigtige retning for dyrevandet. Ses, Mads. Ja, kom godt hjem. Jo, tak. Hej. Jamen, det gik rigtig godt. Altså, det var præcis, som vi havde håbet på. Vi er selv rigtig glade for resultatet, og vi er også glade for, at dyrevandet synes godt om vores arbejde. Så vi glæder os til at gøre det færdigt, og vi kan lige lægge de sidste 5% på, så det bliver helt perfekt. I smådyrsafdelingen på internatet har Maiken fået en ny lille beboer. Nå, du har en lille hamster her, vi skal kigge på. Ja, en lille blække. Okay. Hvornår er den kommet? Den er kommet her i weekenden. Okay. Ja. Da han er blevet fundet i en kælder i et lejlighedskompleks, hvor der er en, der har set ham løbe rundt nede, så det, på den måde er han kommet ind. Det kan jo være, at der er nogen, der ikke har kunne have ham mere, eller hvis han har stukket af for nogen, så er han løbet ned i kælderen. Hey, Blackie. Ja. Blackie, han skal jo igennem det hele, ligesom alle de andre dyr. Han skal jo tjekkes af dyrlægen, se om han er sund og rask, og så også for lige at se, om det var en han eller en hund. Nu tissede han lige. Jamen, jeg synes, at det er dejligt at kunne hjælpe sådan et lille dyr som Blackie. Der er mange, der tænker, at der er ikke nogen, der gider have et hamster, og slet ikke, når man ikke ved, hvor gammel den er. Men der kommer altid nogle gode mennesker, der også gerne vil hjælpe hamsterne, så det synes jeg jo er fedt at kunne hjælpe sådan en med at få et nyt hjem. Så fint. Lad du ham bare komme ind igen. Han ser fin og i orden ud. Det var godt, lille ven. Og løber han lige ind i sit hus igen. Der er stor interesse for de helt små dyr. Og Blackie er ingen undtagelse. Der er nemlig allerede en familie, der har udset sig den lille fyr. Vi er kommet i dag, fordi vi gerne vil have en hamster mere. Ja. Kan du godt, lille Blackie? Så. Hvem skal passe hamsteren, når nu I har fået en mere? Det bliver din? Ja. Ej. Dejligt. Blackie ser ud til at være i trygge hænder, og der er allerede lagt planer for, hvad der skal ske og ikke ske. Vi regner med, at det vil have det rigtig godt, og det vil have det bedre end derovre, hvor det boede sidst. For vi vil nemlig ikke efterlade det. Så håber jeg, I får rigtig meget glæde af hinanden. I må komme godt hjem af. Tak. Det, jeg synes, der er godt med en hamster til en børnefamilie, det er jo, at børnene de kan lidt lettere hele tiden gå over og snakke med dyret, fordi den er jo inde i huset. Hvorfra, hvis det er nu en hund, man har, jamen, den kan de jo ikke lige så let lige gå ud og lufte. Så jeg synes, det er rigtig godt med et hamster til en børnefamilie. Hej, smukke. Ligger du fint? I kattestallen er der store fremskridt med Nyborg-katten Laban. Det
selvom han kun har været kort tid hos Rikke. Men Laban, han er i stor fremgang. Han er kommet ud af sin skræmthed. Han går ind i møde, han kravler op ad en, og han har taget rigtig flot på. Så jeg har sat ham til adoption. Så han skal bare ud og have sit nye hjem. Og Laban skal ikke vente længe, før han får et nyt hjem. Et par uger efter, at Laban er kommet ind, så er der allerede en familie, der melder sig på banen, som er interesseret i Laban. Det er en skøn familie med nogle store piger, der helt sikkert bliver rigtig glade for Laban. Jeg er kommet for at hente Laban i dag, en kat, som jeg skal adoptere. Jeg glæder mig rigtig meget til at få ham hjem. Jeg har to store piger siden derhjemme og venter på ham. Hej! Hej. Så er det tid? Ja. Ja, kom med ned. Ja. Du spiser der. Ja. Er det glæder sig derhjemme? Ja, det gør det rigtig meget. Åh, det er godt. Vil du have det med? Ja. Ja, det er det godt, skat. Så er der afgang for Laban, der kom til dyreværnet, loppebefængt og underernæret. Nu kan han i fineste form hilse på sin nye familie. Den her familie er jeg sikker på, kommer til at give Laban det, han har brug for. Han er en, der elsker at blive nusset, en, der elsker opmærksomhed. Og det er ikke i tvivl om, at de her specielt pigerne i den her familie vil give ham. Så rigtig godt sted for ham. Hun må bælle meget et par gange om året. Det er tydeligt at se, at den savner i den grad kontakt til mennesker. Worst case er, at I får to hunde, som ikke forglæder hinanden, og at hans grænser hele tiden vil blive overskredet.